har fået nye sponsorer til trøjer og bukser. Når man ser godt ud på banen, så får man mere selvtillid og sådan noget. Så føler man meget bedre, og så spiller man bedre. Det gør mig selvfølgelig glad, at der er folk, der vil være med til at stille op om det, vi laver herude, det som vi holder af. Nu er vi et hold. Det giver i hvert fald et bedre sammenhold, men så føles man mere som et hold, som om man rigtig er sammen. Tusind tak for jeres store støtte til vores mikro-, mini- og kadethold i Odense Badgers. Vi har lavet en privat indsamling. Vi gik sammen om at få samlet ind til noget kamptøj, så vores drenge de kan spille i ens tøj til den kommende sæson. De spiller sammen med 89ers fra Aalborg. Trøjerne har vi fået sponsoreret af ordbogen.com. Bukserne, dem har vi fået sponsoreret af Stilhold, men ikke nok med det, så har familie, venner, bekendte, fodboldpiger fra København, alle der har trykket på en del knap næsten, har sendt et beløb afsted, hvilket betyder, at vi kan lukke vores indsamling nu. Det er helt vildt fedt. I har været så gode, og I har været så søde, og vores drenge, de er så glade. Vi glæder os til at vise jer noget mere, når det er, at de til sæsonen trækker i deres nye dragter. Nu skal de i produktion, og vi glæder os helt vildt til at se det. Tusind tak for jeres støtte, alle sammen.